Står her i Ådalen, lige syd for Borgring. Her har vi lavet en lang grøft fra sydligste del af volden og helt ude i Ådalen. Og i dag har vi besøg af Catherine og Peter Sten Henriksen fra Nationalmuseet, der skal hjælpe os med at finde sporene efter Køge Å. Vi har allerede fundet de fine, lyse og mørke vandaflejrede lag fra en til flere åløb. Nu skal de så hjælpe os med at tolke de her meget komplicerede lag. Nede under åløbene, der finder vi tørv fra den helt gamle Ådal. Og i toppen af det, der fandt vi en stor tildannet planke med flere borede huller i, som forhåbentlig måske kan hjælpe os med at datere nogle af de her lag.